Velkommen i kassen med David Bjerre, så er vi fat i dokumentarfilmen Antarctic Edge fra 2015. There's not many places on this planet that is truly untamed and unexplored. The ocean is one, and in terms of land masses, the Antarctic is the other. It's a hard job. It's 24/7. It is an extreme environment. It's a very harsh place to work. It's a very dangerous place to work. In my lifetime, that whole area of Earth has changed. The winter sea ice season is 90 days shorter. We have a sea level disaster facing us. We're right at the heart of some of the largest climate change on Earth. We're right there at ground zero. This is an opportunity nobody gets. There is a complete sense of responsibility. We can't mess this up. Så er det igen snefilm tirsdag her i kassen. Eller hvad det nu er for en dag, når den her episode ender med at gå. Derfor har vi fat i Antarctic Edge, som er endnu en af de her dokumentarfilm, der handler om sne og is og den slags ting, jeg elsker. Den giver os hidtil uset adgang til et meget vigtigt projekt. Det kommer tilbage til om et øjeblik. Filmen er også et indspark i klimadebatten. Og hvorfor vi har en debat om det ved jeg ikke, men det er en helt anden sag. Og den debat raser jo sådan normalt et eller andet sted imellem sådan flower power, Greenpeace, skræmmekampagne og totalt uvidende politikere, der gør det, de tror er bedst. Men midt i det hele, der står jo en række forskere, som rent faktisk ved noget om tingene. Som rent faktisk ved noget om det miljø, vi befinder os i. Og de forsøger sådan desperat at råbe en døende planet op, hvis man skal sige det en anelse overdramatisk. Den her film, den gør så det, at den giver nogle af de forskere en stemme. Kun nogle af dem. Det er et meget lille begrænset fokus her, filmen Antarctic Edge har. Men det er også fair nok. Sådan skal det være. Den er instrueret af Dana Seidel, tror jeg hun hedder, som også har lavet en anden film, der hedder Atlantic Crossing, A Robot Steering Mission, som jeg absolut bliver nødt til at få fat i på en eller anden måde, fordi det lyder awesome. Men ellers har hun lavet sådan et småtteri-dokumentar, ikke noget jeg sådan har bidt synderlig mærke i. Når man kaster sig ud i sådan en film her, der handler om miljø og klimadebat og sådan noget, så er det jo, man frygter lidt, at og specielt fordi man ikke kender instruktøren, at det kunne være sådan en propaganda-amatør-hjemme-video. Det kunne også være sådan en stor prædikende film, sådan betalt af Greenpeace. Men heldigvis så er Antarctic Edge ingen af delene. Den er noget, der er meget bedre. Og lad os lige få fat i historien først. Vi er ombord på forskningsfartøjet, isbryderen Lawrence M. Gould. Og den sætter ud på sin faste årlige mission til Sydpolen, til den antarktiske halvø. Og den tur, som selve den forskningsekspedition, som skibet skal ud på, den tager sådan cirka en måneds tid. Og ombord på det her skib, der er så 22 videnskabsfolk, der er 6 support staff, og der er 25 besætningsmedlemmer. Og de her folk, de er simpelthen sejler sig rundt i det her iskolde hav i en god måneds tid. De er en del af det, man kalder The Long Term Ecological Research Project, altså LTER. Det kommer vi ikke tilbage til, det er lige meget. Ideen med det er, at det er anført af oceanografen Oscar Schofield, og det her, det er så 21. år, at ekspeditionen tager afsted. Man tager simpelthen afsted til Sydpolen og undersøger de samme ting, de samme steder, for at kunne få et datasæt, der kan sammenlignes hen over år. Og det er første gang nogensinde, der åbenbart har været sådan et professionelt eller semiprofessionelt filmhold med på den her måde og giver os indblik i hele processen. Så derfor er filmen her, Antarctic Edge, lidt unik. Formålet med ekspeditionen er simpelthen at indsamle data om dyrelivet, specifikt om dyrelivet, om de pingvinkolonier, som er flere steder på ruten, og undervejs så samler man også prøver i vandet, hvor man finder ud af, hvor store mængder af de her små bitte dyr, krill, som eksisterer, fordi det er dem, som
indgår i fødekæden på en vigtig måde. Og man sætter målere på pingviner og den slags for at finde ud af, hvor langt de rejser hver dag for at finde mad. Og det er så det, som alle de her folk laver på den her ekspedition. Og så undervejs, så kæmper de selvfølgelig også med udstyret, med den ekstreme kulde, med det faktum, at de er så isoleret, at hvis noget skulle gå galt, så er der bare ingen hjælp. Som en af forskerne siger meget præcis undervejs, det tager længere tid at rejse til Sydpolen, end det tager at tage til månen. Og det er jo lidt fascinerende, hvis man begynder at tænke over det. Så det er noget af en tur, men hvilken fantastisk tur det er. What's unique to icebreakers, especially this one, is our de-icing system. We take salt water or raw water from outside the ship to cool our machinery. And so when we go through the ice, we have to melt that ice, otherwise everything will start clogging up and we'll go dead in the water. The fuel consumption, we have 5,000 gallons per day of diesel that we go through. That's at full speed. If we come down in the winter to resupply Palmer Station, there's no other ships down here. We're within 1,200 miles. That's it. We're the only ships. They might be able to get an airplane out to find you, but to actually, to physically rescue you, if something goes wrong, the boat sinks or you have a fire, you just might as well say you're on your own down here because there's nobody's going to come and get you in the time that's needed to get down here. It's dangerous, sure, but, I mean, being at sea is dangerous. It's Antarctica, you know. It's last frontier on the planet. It's a good conversation starter in a bar. Antarctic Edge gør to ting. Den fortæller os, hvad de her forskere laver ved Sydpolen, og den fortæller os, hvorfor de laver det. Hvad først? Altså det, vi ser dem gøre, det er simpelthen at arbejde med de her prøver, de indsamler, mærke dyrene og indsamle data på forskellige måder med forskellige avancerede instrumenter. Vi ser simpelthen, hvad det er, deres arbejde består i. Og sideløbende med det, så får vi også en idé om hvor isoleret det her område er, selvfølgelig. Vi får en idé om, hvad for en servicestab, der skal til for at få hele det her show til at køre. Altså alle de her folk, der arbejder bare med at få skibet til at virke, så de kan sejle igennem det her, de her isdækkede områder. Så vi følger den her farlige tur gennem isbjergene, eller tæt forbi isbjergene, og vi får at vide, at man skal altså ikke løbe ind i sådan en isbjerg, fordi sådan noget gletscheris der, det er mere eller mindre stærkere end stål, og vil simpelthen flå et skib i stykker, hvis man sejler ind i det på den forkerte måde. Det er dybt fascinerende, og det er jo meget fascinerende og meget flotte billeder, vi ser i filmen undervejs. Men det vigtigste i hele historien her, det er ligesom, hvorfor? Hvorfor tager man til Sydpolen og tæller, hvor mange mikroskopiske dyr, der er i en eller anden lille klump vand? Altså, hvad fanden i helvede skulle det gøre godt for? Jamen, det gør man jo simpelthen på grund af klimaforandringerne. Og vi tager jo det store billede op fra starten og kigger på hele planeten. Og så er vi zoomer ind på det her område ved Sydpolen, fordi det er sådan et ekstremt følsomt område. Og når der er ændringer i klimaet på hele jorden, så vil det blive afspejlet i de antarktiske områder først. Og for eksempel kommer de med sådan noget data, som at eller bare sådan nogle tal, som at den sæson, de har, hvor der er, jeg tror, de kalder det vinteris, altså hvor der simpelthen er is i havområderne omkring Sydpolen, den sæson er nu blevet 90 dage kortere på den her periode, man har tjekket. Og temperaturen er steget 11 grader. Det må jo sådan en gennemsnitstemperatur gå ud fra, i de her områder, de tjekker. Og det er jo meget, og det er mere, end hvad den er steget i andre steder i verden. Nogle gange har man på fornemmelsen af, at det der med klimaforandringer, det er bare sådan noget, og så smelter sneen, og så stiger verdenshaven, og det er ikke skide godt. Men det er altså, jeg tror måske nok, de fleste ved, at det er en anelse mere kompliceret end det. Og det er sådan noget, som det filmen dækker her. Den dækker det der med, at for eksempel, når man, hvordan opfører varmen sig med, at det bliver suget ned i verdenshaven, og påvirker de her vandstrømme, som strækker sig over nærmest hele kloden.
kloden, og fortæller os også, jamen det er jo ikke bare det med, at når man isen smelter, og så stiger vandet lidt, og så det er det. Nej, det er jo også det her med, når isen smelter, så mister vi store hvide områder, der reflekterer varmen væk fra jorden, og så bliver den her opvarmningsproces forhastet. Altså det er sådan en slange, der bider sig selv i halen-agtig ting. Og alle de her ting, detaljer kommer de sådan ind på en meget tilgængelig måde. Hvad har pingvinerne med klimaforandringerne at gøre? Jamen altså, de lever på sneen eller på isen, og hvis der bliver mindre is, så er der mindre plads, de kan leve på. De spiser dyrene, og hvis der bliver mindre dyr, og hvis forholdene bliver dårligere, så er der mindre føde, og så dør flere. Altså, det hele hænger bare sammen. Det hele er forbundet, og det er ligesom det, der er pointen. Og det tror jeg, er det, som Antarctic Edge gør allerbedst, det er, at den giver virkelig en fornemmelse for, hvor kompliceret det her økosystem er, og hvor lidt der måske skal til for at skubbe til det og få hele læsset til at falde. Og den udstiller jo så også dermed, hvor uvidende folk er, som ikke tror på den slags gåsetegn. Og det synes jeg, den gør rigtig godt på en rigtig, rigtig fed og behagelig måde. Altså, heldigvis så er de her forskere meget mere afdæmpet, end jeg vil være. Altså, jeg kan næsten ikke snuppe det, når folk ikke tror på, at klimaet er ved at forandre sig. men de her folk, de er helt afdæmpet, og de fortæller stille og roligt, hvad de gør, og hvorfor de gør det. Og det er en meget behagelig tone, filmen har. Den er sådan tålmodig og pædagogisk. Ikke sådan tale ned til os, men heller ikke forsøge at skræmme os til døde med noget som helst. Og selvom de her forskere sådan tørt må konstatere, at vi måske er noget forbi the point of no return, vi kan måske ikke vende strømmen og få det tilbage, som sådan som det var før. Hvilket ikke er det samme, som at vi godt kan give op. Det betyder det ikke. Men altså, den måde, de forklarer det på, er sådan behagelig, og igen og igen, så bliver det bare understreget, jamen det, der er vigtigt her, er at indsamle data. Fordi det er ved hjælp af data, vi kan træffe de rigtige beslutninger, baseret på fakta. Det er ved at indsamle data, at vi rent faktisk ved, hvad der sker, og ikke bare gætter på, hvad der sker, ligesom visse hjernedøde politikere. Jeg ved ikke, om det måske rent faktisk gør Antarctic Edge til sådan en film, man rent faktisk kunne sætte sådan nogle folk, der ikke tror på klimaforandringer, ned og se, og så vil de være modtagelige over for budskabet her. Fordi det er ikke som en Michael Moore-film, hvor alle, der har den modsatte mening af ham, nærmest øjeblikkeligt vil gå i forsvarsposition, fordi han har sådan en aggressiv stil. Det her, det er bare folk, der er eksperter på det område, der sidder og fortæller om, hvad de har forstand på. Og filmen prædiker ikke på en åbenlys måde i hvert fald. Men der er heller ingen tvivl om hensigten med filmen, eller hensigten bag forskernes ord. Vi skal begynde at tage det her shit alvorligt. Det er ligesom den pointe, man går væk fra filmen med. Rent teknisk, sådan rent filmisk, fordi det synes jeg også lige, vi skal have fat i på Antarctic Edge. Det fascinerer mig altid, de forskellige indgangsvinkler, man kan have til at lave en dokumentarfilm på en rent teknisk plan. Og hvordan det kan blive for avanceret og trække væk fra pointen, eller det kan blive for grimt og ikke understøtte pointen nok, og alt det her. Der er så mange indgangsvinkler, så mange måder at gøre det på. Jeg synes ikke rigtigt, der er nogen fingre at sætte på den tekniske del her. Hvis jeg skulle sætte et lille minus ved det, så var det, at det nogle gange kan være lidt irriterende med de her navneskilte, der dukker op på folk. At de ofte, de her navneskilte, kun dukker op første gang folk siger noget. Og det kan jo så være, at man ser forskellige folk snakke, og så kommer der voiceover på en person, voiceover fra en tredje person, voiceover fra en af de første personer igen, og så ser man en ny person snakke. Og jeg mister overblikket, for jeg kender jo ikke de her folk. Så det vi faktisk har brug for i sådan en film her, det er, at hver gang der er at filmen skifter stemme, om det så er på visuelt, altså på billeder eller på voiceover, hver gang der skifter stemme, så skal der faktisk komme skilt på igen, der fortæller os, hvem det nu er, fordi det kan vi jo ikke huske ellers. Men altså, vi ved, det er alle sammen folk på det her skib, der snakker, så det går jo nok, det er ikke værre end som så, men det var sådan det lille bitte minus.
Det meste af filmen her er filmet med HD-kamera og ser rigtig super flot ud. Det er de her flotte isbilleder. Der er også nogle arkivoptagelser undervejs i filmen. Og også af og til er der også nogle mindre håndholdte kameraer af lidt dårlig kvalitet, men hvor de for eksempel er monteret på hjelmen af de her folk. Sådan, så når de går ind i en pingvinkoloni og simpelthen samler børnene op og begynder at veje dem og måle deres næb og alt det her, ja, så skal der altså ikke et helt filmhold med dem, så har man bare brugt kameraet på deres hjelm nogle gange. Og det er fint nok, det gør, at vi kommer lidt tættere på nogle gange. Og så er der også enkelte sekvenser med sådan en computeranimation, hvor de simpelthen viser for det første hele overblikket over jorden og hvor vandstrømmen er, og zoomer ind på området og zoomer ind på kyster og på isbjerge og alt det her, sådan, så vi kan få fornemmelse af, hvad det er, forskerne snakker om, når de sidder og snakker om, at der er sådan nede på havbunden, jamen så ser vi en visuel repræsentation af det, der giver mening. Så det, jeg synes faktisk, præsentationen af den her film og den her historie er perfekt. Det, der er ikke en finger sæt på det, lige med undtagelse af det med credits på folk, der taler. Men jeg vil også godt indrømme, at Antarctic Edge føles måske nok mere som noget, der burde være en tv-dokumentar end en egentlig spillefilm. Den er også kun 72 minutter lang. Altså hele stilen er sådan lidt mere afslappet, end man vil gøre i en spillefilm. Men altså, det er der ikke som sådan noget i vejen for. Det er bare sådan en lille konstatering af, at hvis man tror, man skal se sådan et stort filmisk værk, så er det måske ikke helt det, man får. Jeg elsker film med sne og is og Sydpolen og sådan noget, og det her, det er også fordi den er så kort, så det her er en af de film, jeg godt kan forestille mig, jeg genser nogle gange. Det er et fascinerende indblik i en anden verden, som Antarctic Edge giver. Og igen, hvis der var nogen som helst chance for at åbne øjnene på dem, der har sådan øjnene panisk lukket over, for hvordan virkeligheden ser ud, så er det måske en film som denne her, der skal til. Og derfor synes jeg også, den er værd lige at kaste et ekstra blik på. Antarctic Edge kan købes og lejes på amerikansk iTunes. Jeg har ingen DVD eller Blu-ray dato på den lige i skrivende stund. Gå ind på ikassenshow.dk for at se billeder fra filmen. Der kan du også abonnere på dette show og sende mig en iskold besked. Du har lyttet til I Kassen med David Bjerre.